Prøv lige at kort og forklare natholdet til jer. Det er sent om aftenen. Kort og præcist. Hvad går jeres rotationsprincip ud på? Det kan jeg ikke forklare kort. Altså, det er jo et princip, som handler om, at vi synes, at det er et problem, hvis man sidder på Christiansborg i alle for mange år. Hvorfor? Ligesom, det er, fordi der er nogen, ikke alle. Der er nogen, som ligesom gror lidt fast til taburetten. Ja. Hvor vi tænker, det er meget godt lige at komme ud og få nogle erfaringer nogle andre steder fra. Så jeg lavede en regel om, at man kan sidde 7 år, ikke? Ja, man kan opstille inden for 7 år, og det betyder så tit, at folk sidder 3 perioder. Okay. Og så kommer man så til at sidde 10 år, tror jeg. Eller okay. 9, eller... Og så er meningen, så man skal ud og... På det frisk luft. Så er det ud. Ja, præcis. Ja. Det er sjovt, du nævner det der med, så er det ud. For nu vil jeg godt lige vise dig 3 af jeres kandidater. Og den øverste hop, det er jo Søren Søndergaard. Ja. Og så simpelthen ikke gror fast på taburetterne. Spørgsmålet er, hvilke politiske taburetter det er, man så ikke så gror fast på. Ja. Du kan se, at han var medlem af Folketinget fra 1994 til 2005. Yes. Så blev han medlem af kommunalbestyrelsen ude i Gladsaxe Kommune. Så blev han medlem af EU-parlamentet. Ja. Og så stiller han op til Folketinget igen. Ja. Man kan sige, han er lidt mere ude i noget, man kunne kalde stolelej. Det er en god gammeldags stoledans. Ja. Hvad så med Frank? God gamle Frank Aaen, ikke? 94.001, folketingsmedlem. Så stopper han dog, men han bliver så sekretær for medlem af Enhedslisten. Dengang, Pernille Rosenkrantz-Theil. Ja. Og så har han så været folketing fra 2005 ja. Frem til nu. Han havde jo så et par år, hvor han faktisk ikke var lønnet, vil jeg dog sige. Men han var der. Ja, han var der. Så slikker jeg på sofaen her forleden aften, ikke? Ja. Og slår mig lidt hen, og TV-avisen kører. Jeg synes, du sagde, så slikker jeg på sofaen. Så tænker jeg, det er mærkeligt. Men det gjorde du ikke. Så ligger jeg med en pakke stryns og bare slikker sofaen. Og ostepops og sengetøj uden lavet. Hvad vil du med det? Skal jeg fjerne det? Nej, fordi jeg skal bruge det. Jeg har der afsløret lidt. Men så lige pludselig så søger jeg, og Jette Gottlieb genopstiller. Og der kan jeg sige, hvis man var ung i 90'erne, som jeg var, ja. Der kan man huske den gode gamle Jette Gottlieb. Prøv at bemærke, 1994-2001, folketingsmedlem fra 2001 til 2005, tømrer i Indonesien, Afghanistan, Iran og Irak. Så er hun lige tilbage noget politik, ryger tilbage som tømrer. Vi har talt med hende i dag, vi har totalt grundresearchet for en gang skyld. Jeg kan så sige, det grafiske departement har så gået tidligt hjem. Derfor har vi lige sat den her, også... Ja, der er lidt klistermærke. Siger her, vil også bemærke, at det er godt, at vi ikke er blevet uddannelsesordfører, fordi det er, der er også en stavefejl et eller andet sted. Det er ligegyldigt. Men Jette Gottlieb, hun stiller sig op igen. Er der sådan en regel om, at man skal være væk fra politik i 34 år, så må man godt stille op igen for partiet. I to. To år skal man være væk. Må jeg lige tegne Per Clausen? Tegne på ham? Du skal være meget velkommen. Han er der ikke. Jeg tegner ham for dig. Nå ja, Per Clausen, men han er jo på valg stadigvæk, ikke? Er vi ikke enige om det? Nej, han er ikke på valg. Han er ikke ryger på valg. For rotation. Han ryger ud nu. Hvad skal han så lave nu? Hvilket byråd skal han ud og sidde i? Aalborg. I Aalborg, han skal til Aalborg byrådet. Han valgte ind. Han er valgt ind, så han har dobbelt taburetter. Det er derfor han mangler. Det er derfor han mangler. Man kan sige, det er måske oplæg til debat i forhold til jeres næste, hedder det landsholdsmøde, hvad hedder sådan noget kaffemøde, hvad hedder det rundkredsmøde i partiet? Det hedder lige præcis rundkredsmøde. Det årlige. Jeg vil ikke sige, hvad det er, det ligner, det du tegner lige nu. Vi skal først vise tegningen, når den er færdig. Sådan. Men det var med hans ører lignede noget helt andet. Det lignede enten enden på en gravhund eller noget. Det der er der helt, hvor er du god? Helt galt på den. Altså, hvad sker der for? Så. Okay, det er eddermame i orden. Han er deroppe. Det er Per Clausen. Det er eddermame godt tegnet. Det er en blanding af professor Tone Sol fra Tintin og Per Klar og Mogens Lykketoft dengang. Nå ja. Ej, hvor er du god til sangen. Gider du genere den, så kan vi måske bortauktionere den til et godt formål.